Oh my god. Hello. Og så mikko. December 3. Men så går over. Kan se mig video så min. Ja, så min bare. Og så er jeg på. Jeg vil se mig bedamme ikke unge. Lad mig. Så må jeg tage. Der er sådan et time. Kom et. Tumi, der var du lama. Men så sådan er ikke også. Der er kun det bedste svære. Der vi er til det. Kan gå. Der nu kommer. Mega. Der er nu nu kommer bier. Mega er nu mega sin i fire. Ah, og så er man bedre at tage nu. Der er kun der gæt. Der er man mere. Hvad er min nok? Der er på. Hvis jeg nu ikke da kan du da kan du pa da kan du okay okay put ako nga karo ako yung kasi mo sila ako nga kaya ako nga takap po kami ne ima kaya ako nga takap oh my god ako sa normal makana on nakakap po. Og så er det damen i gangen. Der er jo god. Og så er det. Men. Burde du just. Nej, ikke så meget. Der er mig ret lidt damen i gangen. Gammel. Og der er mange i sted. Og til selv du. Det er selv. Er jo god rive. Er der mange i sted. Baby. Der er nogen til selv. Det bliver der rum. Baby. Hvor er du ny? Det er dog. Er du oppe der? Baby. Amma. Ikke an i gat. Han er næste ude an i gat. Hvad du? Ja. Mikke. Og hvor klokker du? Mikke. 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 Tamu juga ngapai asyik kiri tamu. Biru sama. Isteri tak kita dulu sofa. Tak kita dulu ambil ke sofa. Aku tu aku. Aku tak kita ni ada. Anak biru biru takut aku dah. Berat. Out. Oh, aku nino. Terus, kita tu. Ayo, buat pizza. Ayo, kami tu. Tuh, tak kau ni mana? Tuh, makau cakap mau ayo ke mana ni kan? Ja, kom maar op dag dit is van de boer. Oh, ik ook. Ja, dag dit dag zo aan. Ze hebben in de kwart van een maak. Daar. Nu kom maar bij daar weer, kom. Amma bij jou. Tak. Ama miru makan ni. Aku dah ni pita. Pita apa? Good. Oh. Tak. Ama aku buka dengan. Anu kengai, anu kengai. Ana na na mimika. Opa. No. Katong mau pada ko. Oh my god. Oh my god. Yoha. Ay, ku kasih lagi. Okay, ku. Kau nak sih nak senang. Subscribe, kalau ni kau ku sih subscribe dah sih. Like, aku like. Hello, video. Oh my god, ayo kayo eh.